Så kan du kraftedet med mig selv køre hjem, kan du, mand? Vi ses. Regner du med? Bjerring Bro Silkeborg kommer til at vinde den kamp. Mads, lige om lidt, så venter Santander Final Four. I skal møde Bjerring Bro Silkeborg. Det er vel en ren walkover. Det mener jeg jo gerne, det skulle være. Jeg er lidt bange for, at det godt kunne blive tæt. Men jeg er heller ikke i tvivl om, at vi nok skal spille finale søndag. Men I kom jo ikke engang med til Final Four sidste år. Det var sidste år. Jeg har jo kun hørt folk rose dig. Topscorer. Du er nummer 1 på assistlisten. Super godt menneske. Du er god på holdet og venlig. Jeg kan ikke finde noget som helst. Sandheden frem. Hvad er det, du ikke kan? Hvor er du dårlig? Min første holdfest med Aalborg. Ja? Jeg er overbrækket hele restauranten. Det er vildt, jeg ikke har kunne opstøve den historie om dig. Ja, det har de været gode ved mig. I kommer jo til at vinde Santander Final Four, ikke? Ja, det gør vi. Hvor vigtige er fansen der? De er utrolig vigtige. Hvordan lyder fansråbene i Aalborg? Aalborg! Aalborg! Hvordan kan man være højre hånd, men så skyde med venstre? Jeg plejer at sige til folk, den kloge har nærmest de mindre kloge. Jeg kalder jo mig selv venstrehånder. Men vil du så også kunne spille venstreback? Det er min højre arm ikke god nok til. Den er simpelthen for slasket. Ja, der er ikke noget værre, end når man har en slasket højre hånd. Nej, er noget, du kender? Ja, begge mine arme er også slasket. Ja, det kan man godt se på dig. Ja, tak. Tak skal du have. Ja. Let's go, Aalborg, let's go. Let's go, Aalborg, let's go. I har vundet en titel stort set altid siden 2018, og så har I ikke vundet noget i år. Hvor tørstig er I efter en sejr? Ah, helt sindssygt. Der går også en direktør, der fortæller os, at nu skal vi snart til at tage os sammen. Du har jo en kæreste. Ja, det har jeg. Hun spiller også håndbold, men du er bedre til håndbold end hende. Ja, det er jeg var spændt på, om du turde sige ja. Aalborg. Aalborg. Hvad vil du helst spille på banen? Hvis jeg skulle spille, så tror jeg, jeg skulle være streg. Jeg har ikke set mange stregspillere, der har slaskearm. Højden er der vel heller ikke helt til at være stregspiller, er den det? Hvorfor navn kaster du med? Jeg er højrehåndet. Du er højrehåndet? Okay, ja. Så er jeg smidt dig på højrefløj. Det kunne også være, at jeg skulle spille center. Center vil heller ikke være godt for dig, tror jeg ikke. Det stinker langt væk af en højrefløj. Prøv, jeg gider ikke spille for. Det er mig, der skal interviewe dig, ikke? Ja. Og så, så sidder du bare, ved du hvad? Så kan du kraftedeme med mig selv køre hjem, kan du, mand? Vi ses. Bjerring Bro Silkeborg kommer til at vinde den kamp.